God aften og velkommen. Så døde jeg igen i det der med sommerkarren. Nu gider jeg heller ikke til spil mere. Det tager bare så nærmest... Det tager 10 minutter at lukke ned eller sådan noget, så det gider jeg simpelthen ikke at vente på. Der vil jeg blive mørkt. Klokken er 6. Lad os slutte den måned af her med en dejlig gang ravioli. Jeg har taget nogle pølser op af fryseren. De er ikke sådan helt optøde, men de er optøde nok. Så vi kan skære modskiver der. Yes, dejlig ravioli fra Lidl. Kun 11 kroner for 800 gram. Der er altså ikke noget, der slår det i pris. 800 gram for 11 kroner. Det er altså billigt. Her er 2022. Og vi skal have nogle friske tomater ind. Men lad os lige gemme nogle. Og de er vist ved at blive slat. Der skal vi bare bruge alle sammen. Lad os bruge alle tomaterne. Og ud med den der. Og skal lige have stoppet den der åndssvage video her. Så kan det næsten ikke være bekendt at uploade sådan noget dårligt game video, men sådan er det nu. Lad os i hvert fald lige få stoppet videoen. Og lukket ned. Til gengæld så kan man komme ud og spille i løbet af få sekunder. Og luk Steam ned. Og lyd på min computer igen, ellers så kan jeg ikke forstå, hvad lige pludselig der ikke er lyd på. Sådan der. Så klokken 6, og så skal vi se Netflix. Når vi har spist. Men jeg skal lige faktisk bruge den der gryde der. Det skal vi. Så bliver det en opvaskevideo nu. Jeg ved ikke at vaske alt det. Altså, lad os bare lægge det op her. Jeg skal lige vaske den op her. Jeg har vasket lidt op i dag. Og så lige flytte de tomater, der ikke kommer sæt på. Så nu er det en opvaskevideo. Men jeg er jo næsten kommet igennem september, så det er jo rigtig godt. Så det skal jeg så være glad for. Det er ikke nemt at komme igennem så lang måned, når man bare sidder i lejligheder. Kigger alene, men det har jeg gjort mange år desværre. Så skal jeg lade op på det på en eller anden måde. Men det er lidt svært nu, men man skal lægge 7.500 kroner. Også selvom det kun er 7.000, eller 6.000, eller 5.000. Når der er så mange penge, så er det så ikke rigtig noget tilbage. Det har jeg gjort det mange år, ja. Så mit liv er fuldkommen drænet af mange år penge, ja. Så må vi bare se noget Netflix næste halvanden år. Fordi jeg går ikke ud og køber ikke nogen nye computer i år. Måske næste forår, jeg tør at gøre det, men det er ligesom, hvis jeg nu får 400-500 kroner ekstra om måneden, så er det jo lige det, jeg har brug for. Til at lige kunne klare mig og bare have lidt ekstra penge til mad og sådan noget. Så skal jeg jo ikke fare ud og købe en ny gamercomputer, jeg skal betale 400 kroner på om måneden, eller 400-500. Så jeg bliver nødt til at vente, men til at gøre det. Jeg har brug for 1000 kroner mere om måneden til rådighed. Det kan jeg næste sommer måske. Ved at jeg stopper med at bruge penge på mit kassekredit for nu ind til næste sommer. Så kan jeg have 500-600 kroner mere om måneden. Og så får jeg 300 kroner til 1. februar. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke skærer mig på det her. Hvis jeg kajter hånden normalt, når jeg gør sådan her, så kan man ikke sætte på kameraet. Nu gør jeg det omvendt. Jeg bruger min højre hånd, men jeg kan godt lige bare få det ud her. Så kan man få det på video. Yes, nu vil jeg så lige skifte ind til min normale hånd her.
lige få det sidste snask ud her. Yes. Og det er jo mega, mega billigt. 11 kroner for så meget her. Lad os putte noget varme på med det samme her. Og vi skal have salt og peber i. Og timian. Organo. Vi har næsten brugt det her organo, så den næste gang er timian. Så lad os bare putte i, hvad vi har. Der er sådan passer. Yes. Der er lige en gang organo mere. Yes. Lad os nu bare gemme det til at tage en gang mere. Ikke godt smide det ud. Jeg står og mangler den dag måske. Jeg har nemlig en dejlig timer. Jeg vil lige spørge min mor, hun købte et par stykker mere af de her. Noget mere peber og sådan noget. Put peber i og salt. Så er der i hvert fald salt i. Og lad os putte 2 skiver ost i. Jeg skal faktisk bare lige skylle de der, jeg har gemt osten. Jeg har gemt det her skiveost kun til at bruge til her. Fordi jeg ved, at jeg har 3 doser ravioli. Sådan her. Så må jeg lige tælle osten. Hvis der er 4 skiver tilbage, så er det til mit ravioli. Der er der er lige nok de 4 skiver ost tilbage her. Det er mit ravioliost, så det gemmer vi ned igen her. Så det kommer i her. Så vil jeg lige røre lidt rundt her på den ske her, jeg lige stod og suttede på. Så det er lige at vaske skeen af igen her. Suttet på skeen. Jeg har haft skeen inde i munden, fordi der er lidt af det der tomatsovs tilbage. Yes, så skal vi have... Skal vi lige skylle de tomater her. Og skåre de der pølsehusstykker. Lad os lige starte med tomaterne. Så kan de lige tørre op et minut mere. Så man skal lige gemme i morgen torsdag, så er september slut. Jeg har været på min netbank lige og tjekket de der beløb, jeg skal betale. Jeg har lige tjekket en ekstra gang, der er ikke dukket noget nyt op. Det var der ikke. Ikke så vidt jeg lige kunne huske nu. Jeg har lige tjekket. Så jeg har de der 1200-1300 tror jeg. Jeg skal også bruge 100 kroner til Netflix. Det er min Netflix lukker på fredag. Så skal jeg lige skifte betalingskort til det jeg bruger til min husholdning. Det er ikke der hvor mine regninger bliver trukket. Så jeg skal ikke have min Netflix der på min nemkonto, der hvor min førtidspension kommer og husleje. Så det kan altså betyde, hvis der lige mangler 100 kroner til husleje, og Netflix lige trækker, så kan det altså betyde, at min husleje ikke bliver betalt. Så min Netflix skal altså ikke trækkes der på min husleje. Det bliver trukket på min, der hvor jeg har min lommepenge og min husholdning. Jeg skærer lige enderne af pølserne her. Det tager lidt tid at skære ud, fordi jeg kan godt lide at skære dem ud i sådan en tynde nogen på en halvanden 2 mm. Jeg skærer dem ud i sådan en tynde nogen. Cirka sådan 2 mm. Sådan
masse mindre pølsestykker. Jeg kan sagtens skære det ud med sådan en fremhøvsæk, sådan lidt samurai-svær. Sådan en kæmpe slagterkniv. Jeg kan ikke lide at have sådan nogle knive. Jeg har ikke sådan nogle super skarpe knive. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg synes, det er meget ubehageligt at have dem i sit hjem. Ej, folk de har sådan nogle kæmpe slagterknive hængende der. Sådan en hel række her. Det har jeg ikke lyst til at have i mit hjem. Ikke når der har været drukket. Jeg har tit været med rigtig fuld. Også har haft gæster og unge siddet drukket rigtig meget. Der, så skal jeg ikke have 10 slagterknive hængende her. Nu får der et stykke pølse bagved her. Jeg synes, jeg lige finde det pølse, så det ikke ligger og rådner. Lige smed, bruger det selvfølgelig ikke nu. Smid det ud. Nej, jeg skal ikke have sådan 10 masser sådan nogle super skarpe knive, når man holder sådan nogle drukfester. Hvor folk har adgang til ens køkken og sådan noget. Sådan, jeg har heller ikke knive og baseballbat og kogjern og sådan noget liggende fremme der, når man har festet ens hjem jo. Nogle af dem er fremmede, nogle er halvfremmede mennesker og sådan noget. Der er alt muligt, fordi der er alt muligt problemer, når folk er meget fulde, kan der hurtigt ske, der kan ske alt muligt dårlige ting. Også lidt dårlige, lidt dårlige typer mennesker, der er meget fulde. Så det kan udvikle sig rigtig dårligt. Så der er en stor befrielse af ikke at være fuld. Ikke sådan noget dansker fuld. Det er jo kun Danmark. Det er jo virkelig Grønland og Danmark. Grønland drikker sig fuld på den måde, der man nærmest kravler rundt. Det gør de vist ikke i Sydeuropa og Italien. De drikker selvfølgelig rigtig meget. Men det er ikke sådan, at de er sådan rigtig, rigtig fulde. De drikker jo ikke 4 liter rødvin og kravler rundt på gulvet. Så i hvert fald ikke normale mennesker. Man kan sagtens drikke alkohol uden at blive rigtig meget fuld. Man skal bare drikke langsomt, og når man begynder at blive fuld, så skal man stoppe. Man drikker så drikke vand eller cola. Man kan sagtens drikke en halv flaske vin over en lang aften. Uden at blive meget fuld. Yes. Der er mange mennesker, der godt kan lide at bare drikke noget god vin, uden at blive meget, meget beruset. Det kan godt lide at måske blive en lille smule beruset, men ikke bliver være fuld. Så derfor sidder de pimper og sådan noget god dyr vin, stille og roligt. Så er den 4-5-6 glas i løbet af en meget, meget lang aften. Sådan et glas vin hver anden time der, så bliver jeg jo ikke voldsomt fuld. Jo. Det svarer til at drikke en øl hver anden time. Men det kan man altså godt blive fuld af, hvis man gør det 10 timer eller sådan noget. 5 øl på 10 timer. Nej, hvis man drikker 5 almindelige øl på 10 timer, så er det sådan begrænset, hvor fuld man kan nå at blive. Yes, men nu fik jeg sat ravioli over. Og hvor lang tid det skal have, kan jeg ikke huske, ikke have sådan specielt lang tid, fordi jeg brænder på, lad os give 25 minutter. Så sprøjter jeg lidt op mine briller, så lad os lige pusse brillerne. Yes, så vil jeg gå i gang med at uploade den her nu. Plus, jeg skal uploade den der mega dårlige gamevideo. Så er det faktisk ikke rigtig meget pause. Jeg får måske 5 minutter. Altså, nu har jeg sat det her på 25 minutter. Det er så ikke bare sådan næste 25 minutter. Jeg lige kan lægge mig og hvile mig nu. Det kan jeg ikke, fordi jeg skal uploade det her. Og nu er klokken 6:15, så skal jeg også sætte TV-avisen. Jeg står TV-avisen om... Om et kvarter snart, jeg kan lige nå at blive færdig måske.